Nu begynder vi at køre stabile tider. Det var jo 2 bikes. Og se her i højre banen. Kanon reaktionstid. Og så har vi jo lige Frederikshavn, som varmer lidt igennem med tingene. Der er egentlig Sylvie Mao, SS'er. Og det skal bare blive igennem, hvor han kommer og give et andet sted på det her opslag. 5,7 liter i venstre bane, og det er vel 14-1600 kubik i højre bane. Og 3 gule og en grøn. Og så afsted. Og I ser, der er jo overflødet med kræfter i. Og tidsmæssigt, sådan at det Eagle Race, så vi kan finde ud af, hvem bliver vinder af racet af anden afdeling her på Cindia Dragway. Og derfor lige besked her, Line Dam derinde, som smed trækakslen i Imprezaen 2.0 GT'eren med 400 heste. Hun trimmede den op, hun smed den ved max omdrejninger. I hørte tingsbegrænseren, den skreg af smerte, og der yder hun altså, eller bilen yder 600 heste. Og der... Det går stærkt.
afsted, masser af hjulspind, og så trykker han på gassen. Det er sgu at trykke på gassen. Ja, det gør han også, og sætter sig, og så lister han så fra Stein Andersens 500 hestes Skyline. Men det var tæt race, og det er rart at se, at den europæisk. Helt i næste også klar. Kim Olsen i Skyline. 400 heste kører mod Thomas Hagen i Nissan Gilteren. Han har 350 heste. Så vi skal have Liam Line på plads her. Der er vi klar nu. Bedst start, Thomas Hagen i højre bane. Nissan den satser lige, og så tog den afsted, men der er masser af kræfter i Kim Skyline, så der får se, at man henter ham der på vej dernede af. Ja, og der bliver bøvle her venstre banen. Det er dejligt at se. Dejligt, det må man gerne, meget gerne. Skyline, der henter der navn, nummer, rygte og alt muligt har jeg ikke på den anden bane. Hallo. Brødtrykket har fått den der for å ha speed. Jeg har vel lidt op mod eskorten, men det bliver svært. Du sagde mig 360 heste og eskorten. Lucia Pappe, han har mange flere. Prøv at se, hvor han leger med. Han prøver igen. Vi bliver forofficielt, der er to, der skal til Svinding i Aarhus, og de skal først være der om en time. Det er masser af tid. Og man får 10 i blodet for at køre ca. 225 km på en time. Det er klart det. Men tak til dem, og tak til alle de officielle, som bruger deres lørdag og mange aftener på det her race. Ja, bra, ja. Klar for i kveld, da? Ja. Jeg er tydeligvis inn og ligger på asfalten nå. Det stemmer. Vil du være med? Ja. Ja. Men så er det så koselig, da. Ja. Det er ikke koselig å gjøre det selv. Jo. Jo. Jeg tror jeg absolutt har likt det bra. Her så ligger det skoen din. Er det en tyggis som er festet i asfalten hos skoen din? Æsj! Den lange streameren. Da resten av tyggisen selv etterpå av skoen. Æsj! Skal du få hvis ikke du er snill? Kan du ikke spise den oppe? Ta en film når du lyst til å spise, ta en A, spis sånn. Spis den andre. Nei, helvete. 5 danske kroner på ikke du tør. Husk på det er litt mer enn oss. Nei, du kan bare si en drink, for den koster ikke så mye. Ok, en drink da. Nei, så full er vi ikke faen ikke ennå. Ikke enda. Hvis du spiser, så Ikke sant? skal jeg filme også, Helge? Ikke sant?
Ikke sant? Ja, du har kjøpt deg noe? Ja. Skal du med det etter det? Hva vil du handle for noe da? Du skal ikke drikke det, vet du. Og beomdringen så afsted. Og Martin har det den her med at citere i stedet for pengesberensninger. Det er også hjemme. Og det er pænt ad. Det er vinker til hinanden med. Jeg tror, det bliver Japanese winner her. Ja, det gør det meget stort. Følg med i MR2 med masser af ladetryk. Og så har vi de to første. Kom så, Chris der. 3 gule, 1, 2 frem. Vi kommer først ud af hullet. Begge to reagerer helt vildt voldsomt. Ingen rødlygtning. De følges pænt ad. Og det hælder gas i. Jeg tror, det er... Ja, jeg tror ikke noget desværre. Det er Chris. Uden greb i første gear. Fantastisk. Den bil, den er altså voldsom. Det gør vi... Og ved Carstex har præmieoverrækkelse. Og vi kører lidt i fikfokus. Og det klarer vi lige med det samme. Sidste biler ind nu. Og så vil arrangørerne vil takke jer derovre. De sidste publikum med tager tilbage her. Vi godt tak. Kør forsigtigt hjem. Og tak for a very nice day. Og jeres skud med jer. Næste klasse er baghjulstræk med tryk. Og den hurtigste er Christian Parve i hans Bolle Sport. Så vi til baghjulstræk uden tryk. Der var dagens hurtigste, det var Christian Rasmussen i hans Opel Corsa. Baghjulstræk med tryk. Og det er Jakob Hansen i hans Toyota Corolla GT. Mitsubishi Evo. For speciale amerikanerbiler, der er det Chris Sturhus i hans og for dieselbiler, der er det Michael Mørk i hans Golf 2 diesel. Nu kommer vi til motorcykler, og der er det Peter Jensen fra en Suzuki 1300R. Og hvad er tiden? 10:57. Hvad? Der er en, der er hurtigt. Jeg prøver bare at køre det. Lad mig vide, det ikke er... Og tage den sidste kørt tur. Det er med reaktion. Ja, sidste kørt tur. Det er det hurtigste, jeg har her. 10:612 på timeslippen. Med reaktionstid. Total kørt tid. Ikke kørt tid, men total. Det har jeg ikke med her. Men så får vi ind og tager alt. Nej, det er ikke lige godt, jeg kommer til at høre på det ret. Det er ekstra krydser ting til alt imellem. Hvad var den bedste? Skal der også have de
Og så har vi til sidst hurtigste bil på dagen, og det er Lars Husballe. Tak for denne gang.